Hej, mit navn det er Lennart. Jeg kommer fra Full Rate Support, og i dag der skal vi kigge på accesspunkter. Nærmere betegnet en Ubiquiti, en APACLR for Long Range. Og når du modtager kassen, så vil du først og fremmest have det vigtigste. Det ligger øverst her. Det er selve accesspunktet. Det ser sådan her ud. Der vil være noget vægmontering, så den kan hænges op på væggen. Et strømkabel. Og en speciel strømforsyning, som også kan monteres på væggen. Og en quick start guide. Meget, meget lille. Simpel quick start guide. Så opsætningen er selvfølgelig også meget simpel. Når du skal montere sådan et accesspunkt her, så skal det selvfølgelig have noget strøm. Det sker i den her udgave over noget, der hedder Power over Ethernet. Og det er den her lille boks, den laver. Den har to indgange til et LAN-kabel, og den skal selvfølgelig tilsluttes til routeren. Og så den anden ryger til accesspunktet. Når man køber det her, så skal man selvfølgelig lige være opmærksom på, at man er nødt til lige at skal erhverve sig et internetkabel. Altså et netværkskabel. De findes i mange forskellige længder og størrelser. Ubiquiti, som har lavet det her accesspunkt, de anbefaler, at man bruger enten et Cat 5 eller et Cat 6 kabel. Hvis vi starter med at tage routeren fra Full Rate her, så vælger vi port 1. Og herefter sætter vi den anden ende fra Full Rate routeren ind i den, der hedder LAN. Jeg skal lige vende rigtigt. Dernæst så skal vi jo have et netværkskabel, som skal gå hele vejen fra vores router og til derhen, hvor vi godt vil have bedre dækning på Wi-Fi. Her der har jeg valgt den korte model, for ikke at det roder alt for meget selvfølgelig. Og så sætter vi den ind i den, der hedder PoE, altså Power over Ethernet. Det betyder selvfølgelig, at installationen er meget nem, for du skal ikke have noget strømforsyning, der sidder ved accesspunktet, men det er simpelthen det ene netværkskabel her. Den plukker vi i der. På bagsiden af den her Ubiquiti ser vi en LAN-port her. Det er sådan set det eneste, der er. Og så vil der være et lille reset lige her. Hvis nu alting det går helt galt, så kan man altid nulstille. Vi plukker den her i. Det kan være lidt sådan, klik. Og sidst men ikke mindst, meget vigtigt, skal den her selvfølgelig have strøm fra det medfølgende kabel. Den får noget strøm, og så rydder jeg lige lidt op her. Når vi har sat alting til, og Ubiquitien den har fået strøm, så vil der lige gå et øjeblik, så begynder den at lyse hvid. Og det betyder, at den er klar til opsætning. Herefter der skal vi så have fat i vores computer for at få konfigureret det her accesspunkt. Så vi tager vores bærbare computer, som selvfølgelig er tilsluttet direkte til Wi-Fi på vores Full Rate router herover. Når man skal sætte sit accesspunkt op, så er det vigtigt, at man først og fremmest henter et program, der hedder Unify, til at styre og sætte sådan en Ubiquiti op her. Det henter man inde på en hjemmeside. Det står i Quick Start-guiden.
Når man launcher Unify-programmet her, så vil der dukke en lille vindue op hernede, som nu går i gang med at finde vores accesspunkt på hjemmenetværket igennem routeren, som vi er tilsluttet til selvfølgelig. Den vil lige stå et øjeblik og starte op. Og når vi har fundet accesspunktet, så får vi hernede et lille flueben, der viser, at nu er accesspunktet klar til at blive konfigureret. Så vi åbner den i en browser. Vi anbefaler, at man bruger Chrome. Den her besked, man får, den er meget normal. Altså, vi får at vide noget med, at vores forbindelse ikke er privat. Vi trykker Advanced og siger Proceed to Localhost. Så siger den, det er unsafe. Bare rolig. Nu skal vi så i gang med den her hurtige opsætning af vores Ubiquiti. Så vi vælger Danmark. Og nu kan vi se her, at Unify har allerede fundet min enhed her, som er en Ubiquiti AP-ACLR. Den vælger vi. Så siger jeg ja, den vil vi godt sætte op. Nu beder programmet os om at vælge vores eget netværksnavn, så vi kunne vælge Full Rate. Og en adgangskode, den kunne vi kalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den beder os om nogle administrator-login-oplysninger, når nu vi skal logge ind i vores accesspunkt, hvis nu vi skal ændre noget derinde. Her der kunne vi jo vælge Full Rate igen. Vi sætter en e-mail på. Vi vælger et password. Der kunne vi vælge Full Rate 1, 2, 3, 4. Så har vi også nogle tal med i. Gentager. Vi kan taste det rigtigt. Om igen. Sådan der. Vi tjekker lige, at alle oplysningerne de stemmer. Og så trykker vi Finish. Nu spørger Ubiquiti os så, om ikke vi vil oprette en konto. Det behøver vi ikke. Vi trykker Skip. Og bliver omdirigeret til accesspunktets login til interfacet. Så vi kalder den Full Rate. Står der allerede. Password, som vi har valgt. Nu er vi så inde i Ubiquiti accesspunktets interface. Der får vi først et dashboard view. Ned i settings. Der kan vi eksempelvis se, der er forskellige indstillingsmuligheder her. Man behøver ikke og skal sætte alle mulige avancerede ting op, men det kan være meget rart måske at vælge at slukke for sin LED, så den ikke lyser hele tiden. Det gør man simpelthen bare ved at unchecke den der, sige apply changes, og vi kan se med det samme, at LED'en den bliver slukket. Ind i wireless networks, der kan vi se det netværk, som jeg netop lige har oprettet. Vi kan gå ind og sige edit. Det hedder Full Rate, det var det vi valgte, og det er aktivt. Vi bruger en WPA-kode, som vi så også kan ændre hernede. Så let er opsætningen faktisk, så nu er vores accesspunkt parat til at kan give os en bedre wifi derhjemme. God fornøjelse med det.